Vi skal tale lidt om det skal være klassisk italiensk, skal det være klassisk fransk, eller skal det være oversøisk. Det er jo noget med stil og hvad man kan lide og hvad der passer til hver sin tid. Men nogle grove karaktertræk i de her lande, som er, hvis vi holder det franske op, som det er mange måler sig efter, op mod det oversøiske, så er der en ting, der er kæmpe forskel, og det er jo temperaturen. Og temperaturen, den er konstant i mange af de oversøiske lande, hvor i Bordeaux her, den svinger rigtig meget. Og det gør, at man danner syre i vinen, og man får en syrerig vin. De oversøiske vin her, der står set ingen syre i, og det gør, at når man smager vinen, så begynder mundvandet ikke at rende i vinen. Og det er jo, hvad man er til, og hvad man godt kan lide. Så der er det noget med stil om, vil man gerne have et syrerig vin, og vil ikke have det, men også hvad man får til for hver sin ting til hver sin tid. Hvor til de gode vildretter, som jeg talte om, er en vin med et god syreindhold, og der spiller op mod fedmen super god, og til en, hvor der er knap så meget fedme i, og hvor der måske er en naturlig syre i, jamen så er en oversøisk vin rigtig god, men hver sin tid til, eller hver sin ting til hver sin tid. Men stilmæssigt har det meget at sige, så hvis man smager oversøisk vin, vil man lægge mærke til, at der stort set aldrig er syre i vinen, og en gennemgående ting. Så er der jo måske afhængig af kvalitet og land, nogle vine, hvor der er mindre svovl i, og nogle, der er mere. Og der er det ikke så meget, om det er Frankrig eller det er oversøisk. Det er noget med, om det er økologisk, eller det er biodynamisk, eller om det er på flaske, eller det er på bag-in-box. Men når det er tvivl, så skal man spørge en vinmand, men en gennemgående betragtning, det er, at syren er mindre i. Så man kan ikke vælge den ene fra og kun leve et andet. Man skal have ret begge.